stærkt. Nå, det andet, der bliver stærkt i dag, det er faktisk, jeg synes selv, jeg har givet min prædiken en ret stærk overskrift. Jeg kalder den nemlig min bjergprædiken. Ja, men nu, og så, jeg ved godt allerede, hvor I sådan begynder at bevæge jer henad, men det er måske lidt en anden boldgade, end det I tror, fordi det handler faktisk om, at vi skal ud og bestige bjerge. Og jeg kunne have lyst til at give en helt vildt opløftende prædiken nu til de to, der er blevet døft om, hvor fedt det er at være troende, og yes, det er bare den gyldne vej af det hele, men jeg kommer desværre nok lige til at måske tage en lidt anden vinkel på det i dag, omkring det der med en tro, der vil noget, fordi vi nærmer os afslutningen af det her emne, og så tænkte jeg, vi bliver nok også lige nødt til at komme lidt ind på, at selvfølgelig er det dejligt med den der tro, der vil noget, men det kan også være lidt udfordrende en gang imellem. Det der med at have en tro, der vil noget, vi kan opleve at blive udfordret på den, og vi kan opleve, at vi faktisk, når vi står i den, skal ud og bestige nogle bjerge. Derfor navnet en bjergprædiken. Sidste søndag, hvis I var her, så var det Jürgen, der talte, og han talte ud fra historien om Jonas. De fleste har nok hørt om Jonas, ham der blev slugt af en fisk, og så blev han spyttet ud igen og alt det der. Men han snakkede det hele taget om, hvordan Bibelen er fyldt med historier om mennesker, der havde tro for deres eget liv, havde tro for, at de kunne gennemføre den plan, Gud havde for dem. Men så fortalte han jo også om Jonas, som så nok ikke helt havde den samme tro som Gud for den plan, han blev stillet over for, og derfor valgte at stikke af. Og jeg kommer også til at referere til nogle personer i dag i Bibelen, som vælger måske ikke at stikke af, men som forsøger at snige sig udenom den plan eller det bjerg, Gud stiller foran dem. Fordi at de troede nok lige, de havde en tro, der ville noget, men så, da Gud lige melder sig på banen og siger, det er det her, vi skal sammen, så tænker de, det var måske ikke lige så meget, jeg havde tænkt, jeg skulle. Og det tænker jeg faktisk, at vi alle sammen kan opleve som mennesker, at vi bliver udfordret på det, vi tror, vi kan med vores tro. Så det vil jeg gerne snakke lidt om i dag. Fordi nogle gange, når vi så står over for den her opgave, som Gud præsenterer for os, så kan det jo virke som det her bjerg, vi så skal ud og bestige. Sådan et helt ubestigeligt bjerg, vi står over for. Og så står man der, og så kigger man bare på det bjerg, og så tænker man, okay, jeg orker bare overhovedet ikke engang at tage det første skridt. Og jeg er godt klar over, at Jesus på et tidspunkt refererer til, at vi kan have en tro, der flytter bjerge, men her snakker jeg altså om den tro, der skal til, når bjergene ikke bliver flyttet for os, men hvor vi selv skal ud og kravle på de her bjerge. Det kan være hårdt. Det kan være udfordrende. Jeg har prøvet at bestige et bjerg. I får lov at se det lidt senere på et billede. Men det kan også være rigtig sjovt. Det kan også være en god oplevelse at bestige et bjerg. Altså, nogle dele af et bjerg, det kan jo faktisk være a walk in the park. Det kan faktisk være helt hyggeligt. Picnic. God stemning. Og andre dele kan så nok være der, hvor man, når man hænger der, tænker, er det nu, jeg vender om? Men hvad kræver det så at bestige et bjerg? Ja, det første, det kræver, det er, at du går. Og det kan selvfølgelig godt lyde måske lidt indlysende. Selvfølgelig kræver det, at vi begynder at gå. Men som mennesker, som jeg sagde lige før, så kan vi godt blive ret overvældet, når vi står over for de her bjerge, vi skal til at bestige. Og det var lidt specielt, fordi jeg hørte faktisk en præsentation og noget forskning på et tidspunkt, og det var en mand, der simpelthen havde forsket i, at når mennesker står helt fysisk for foden af en bakke eller et bjerg og betragter det, så langt størstedelen af os mennesker, vi overvurderer faktisk, hvor stejl bakken eller bjerget foran os er. Den her mands studie har simpelthen påvist, at vi konsekvent overvurderer stigningen på bakker og bjerge, vi skal op af. Og han sagde, altså han gav sådan et eksempel på, at han kunne præsentere mennesker for at stå over for noget med en 5-graders hældning, og så sagde de, det er i hvert fald en 20-graders hældning, det der. Og det var sådan ret konsekvent, at mennesker på den måde overvurderede, hvor stejlt det var. Og konklusionen på en studie, det var faktisk, at vi som mennesker, vi har sådan en mental beskyttelsesmekanisme, som gør, at vores øje simpelthen overvurderer det, vi står overfor, fordi så risikerer vi ikke at kaste os ud i noget, som vi til sidst ikke kan klare. Og så tænkte jeg sådan lidt, hold da op. Og så kom jeg til at tænke på, kunne det måske også have noget at gøre med vores mentale
bjerge, vi skal ud og bestige, at vi nogle gange lidt har en tendens til at overvurdere, hvor stejl den læringskurve, vi skal til at bestige nu, den er. Vi overvurderer simpelthen omfanget af opgaven, og så giver vi måske op, før vi overhovedet er begyndt, og så kommer vi ikke rigtig videre. Det kan godt være, at der kun er 5 grader op her, men for mig der ligner det bare sådan en lodret væg, jeg skal til at kravle op af. Og det kan måske have noget med at gøre, at nogle gange i vores liv, så kravler vi jo på flere bjerge på samme tid. Nogle gange har vi flere opgaver, vi er i gang med, og så kan det godt være ret udfordrende. Så kan man både blive fysisk og mentalt og åndeligt træt. Og så virker det jo ikke umiddelbart særlig indbydende at skulle til at ud og klatre på et nyt bjerg. Så bliver vi bare, hvor vi er. Men problemet er jo så bare, at hvis vi ikke får besteget bjergene i vores liv, så rykker vi os ikke. Bjergbestigning, det giver muskler. Ikke? Fysiske muskler. Det giver udholdenhed, det giver styrke. Og det gør det jo også med de der mentale bjerge, vi er ude og klatre på. Det giver noget styrke, når vi faktisk kaster os ud i dem. Og så er det også det der med, at når man så når op på toppen, det kender I nok ikke, så er udsigten jo faktisk ret god som regel. Ret fantastisk, og så får man måske lige pludselig nogle perspektiver, man ellers ikke ville have fået. Ser ting på en ny måde, og opdager, at hov, dernede på den anden side af bjerget, der ligger noget helt vildt spændende. Det skal jeg også lige ned til. Så på den måde, så tror jeg jo på, at det der med at bestige bjerge, det behøver ikke nødvendigvis være noget dårligt. Noget af det, der jo så afholder os fra at bestige de her bjerge, det er jo tit og ofte, og det var Jørgen også lidt inde på, det kan være frygt. Og det kan også være dårlige undskyldninger. Bibelen taler om mange forskellige typer af frygt. Og den fortæller faktisk både om en slags positiv frygt, og så den frygt, der ikke er så god for os. Den gode frygt, hvis man kan sige det på det. At sige det sådan, det er den, eller frugtbar frygt, det er et læser i ordsprogene. Kapitel 9, vers 10, der står der, at ærefrygt for Herren fører til visdom. At kende den hellige Gud giver forstand. Ærefrygt, det er en frygt. Men det er ikke en frygt, der lammer os. Det er ikke en frygt, der paralyserer os. Det er en frygt, som er positiv i denne forstand, at den udvikler os, og så leder den os ind i en relation med ham, med Gud. Der er en forudsætning for, at vi så også bygger den her tro, der vil noget. Problemet kommer jo så, når vi har den der frygt, der lammer os, når vi så lige pludselig bare oplever, nu står jeg stille, nu kommer jeg ikke videre. Når vi bilder os selv ind, at bjerget er så stejlt, det er ikke til at bestige, og så bliver vi bare stående, så kommer ud undskyldningerne. Ej, det der, det vidste ikke lige for mig. Jeg tror faktisk, det var dit bjerg. Jeg tror slet ikke, det var det, jeg skulle kravle på i dag. Eller, ej, det der, det kan jeg bare slet ikke. Og der, hvor jeg er i livet lige nu, der er det faktisk rigtig skidt, hvis jeg kaster mig ud i det her, fordi der er også lige det her og det her, og det var det der med de dårlige undskyldninger. Men så nogle gange, så kan man jo lige kigge i Bibelen, og faktisk så vil vi jo så opleve, hvis vi vender os til Bibelen, at der faktisk er nogle af dem, som vi faktisk refererer til som vores troshelte, som jo også har haft lidt opstartsvanskeligheder, når de blev præsenteret for deres bjerge af Gud. Den plan, Gud havde for dem. Og den første, jeg kunne tænke mig, at vi kigger på, det er faktisk Moses. Jeg tænker, de fleste af os har en idé om, hvem Moses han er. Han var jo nok en af dem, som Gud havde en rigtig stor plan med. Han skulle simpelthen lige tage alle israelitterne og befri dem fra fangenskab i Egypten og føre dem hen til det forjættede land. Det der, prøv at tænke, hvis I lige fik sådan en plan præsenteret for jer selv. Hold op. Det er ikke så mærkeligt måske, at Moses han var lidt bekymret, og det var han også. Vi læser 2. Mosebog, kapitel 3, vers 11-12 på hverdagsdansk. Og jeg synes, det er så dejligt befriende at læse, at en mand som Moses, han faktisk kunne sige det her. Jamen, det kan jeg da ikke, indvendte Moses. Jeg kan da ikke møde frem foran farao. Hvordan skal jeg kunne føre israelitterne ud af Egypten? Men Gud sagde, jeg vil være med dig. Men Moses, han giver ikke op. Han har flere gode undskyldninger, ikke? Vi går lidt videre. 2. Mosebog, kapitel 4. Men Moses havde flere indvendinger. Jamen herre, jeg er ikke god til at tale. Det har jeg aldrig været. Og det er jeg heller ikke nu, efter du har talt til mig. Jeg famler efter ordene. Sidder der nogen herinde i dag, der kan relatere til det? Prøv lige at komme herop og skulle sige noget. Vil I så måske opleve det der med at famle efter ordene? Altså det gjorde jeg i hvert fald første gang, jeg skulle stå på sådan et sted her. Men hvad svarer Herren?
Gud, han siger, hvem skabte menneskets mund, spurgte Herren. Har jeg ikke magt til at gøre et menneske i stand til at tale eller ikke at tale? Til at se eller ikke at se? Til at høre eller ikke at høre? Gå nu og gør, som jeg siger. Jeg vil hjælpe dig til at sige de rette ord. Ja, jeg vil fortælle dig, hvad du skal sige. Men Moses protesterede. Åh, Herre, send dog en anden. Nogen, der kan relatere til det. Tag ham. Eller hende der. Hun er helt vildt god. Så i modsætning til den frygt, vi lige læste om i ordsprogene, der fører til visdom, så er der altså her tale om en frygt, som på en eller anden måde gør, at vi fryser. Vi stivner, og vi kommer til at stå stille. Så Moses' undskyldning er, det kan jeg ikke. Jeg er dårlig til at tale. Herrens modsvar er, jeg vil være med dig. Jeg vil hjælpe dig. Og vi kan faktisk finde en lignende historie. Det kan vi i Jeremias. Jeremias, han var præst. Og vi er også i det gamle testamente. Og lige pludselig en dag, så kalder Gud Jeremias til at træde ind i tjeneste som profet. Og det her, den her tjeneste som profet, den kommer Jeremias virkelig til at kæmpe med hele sit liv. Og her er, hvad Jeremias og Herren snakker om, da de først snakker om det her bjerg, som Gud har til ham. Herren sagde til mig, længe før jeg dannede dig i din mors liv, havde jeg planer for dig. Før du blev født, udvalgte jeg dig til at være profet for folkeslagene. Åh, almægtige Gud, svarede jeg. Jeg er alt for ung. Jeg har slet ikke autoritet til at kunne tale som profet. Du skal ikke undskylde dig med, at du er for ung, svarede Herren. Du skal bare gå, hvor jeg sender dig, og sige alt, hvad jeg befaler dig. Du skal ikke være bange for, hvordan folk vil reagere, for jeg går med dig og beskytter dig. Kunne I genkende noget af det? Så Jeremias undskyldning er, åh, jeg er bare alt for ung, og jeg har ikke autoritet, men Herren siger igen, Gud siger igen, du skal bare gå, du skal ikke være bange, jeg går med dig, jeg beskytter dig. Altså, jeg er menneske nok til at kunne sige, det er faktisk helt rart lige at høre, at nogle af de der store nogen i Bibelen, de faktisk også har været så meget menneske som mig, at de har stået der og sagt, nej, ikke mig, jeg kan ikke. Men hvad er det, vi skal huske? At når Jørgen snakker om det der med, at vi flygter, jamen, så sagde Jørgen også, at det handler rigtig tit om, at det er fordi, vi flygter, fordi vi simpelthen ikke lytter til Gud. Vi lytter til alt muligt andet. Og hvis vi lytter til Gud, hvad vil vi så høre? Så vil vi høre, hvad han siger. Hans modsvar til al vores frygt og al vores dårlige undskyldninger. Jeg er med dig. Jeg hjælper dig. Du skal ikke være bange. Jeg går med dig. Så det, vi skal huske, det er, at Guds kald, det kommer med et løfte om hans nærvær. Det kommer med et løfte om, at når Gud kalder os til at gøre noget, så lader han sig ikke gøre det alene. Så er han med os. Sådan så når vi skal op og stå på de der bjergtoppe, ikke? Ja, vi skal gå. Og så skal vi give slip på den der frygt og de der dårlige undskyldninger. Og så skal vi give igen. Hvad mener jeg så med det? Jamen, så er det, vi skal sige det her til os selv. Bruge de her ord for os selv. Jeg er med dig. Jeg hjælper dig. Du skal ikke være bange. Jeg går med dig. Opbyggende ord. Lad det blive dit modsvar hver gang, at du hører et eller andet her, der siger, at du kan ikke. Du er ikke god nok. Du har ikke det, der skal til. Så husk på, hvad det er, han siger til dig. Fordi det er ikke hans plan for dig, at du skal lade dig stivne af frygt. Og så kan det være, at du siger, ja, men der er også noget med, hvordan det der vejr, det er op, når man er oppe og kravle på det der bjerg. Ja, der er nogle omstændigheder på vores bjergbestigning, der kan besværligt gøre en klatring. Jeg har en søster, der bor i Schweiz. Hun har boet der i 25-30 år snart efterhånden. Hun er gift derved. Og hun sagde til mig en gang, da hun flyttede derned, siger hun, jeg elsker de schweiziske bjerge, fordi de er aldrig de samme. Og så som dansker, så tænkte jeg, det er da godt nok det dummeste, jeg nogensinde har hørt, fordi bjerge, de er da bare det samme. Hvorfor er de forskellige, altså? Og det var så lige indtil jeg for 10 år siden flyttede med min familie til Spanien. Og så fra mit køkkenvindue fik jeg en udsigt op på et bjerg. Det her bjerg, det hed La Concha.
Det betyder muslingeskal, fordi det sådan havde nogle former, der gjorde, det lignede lidt en muslingeskal. Og så gik det jo lige pludselig op for mig, hvad min søster mente. Fordi det bjerg, det var bare forskelligt fra dag til dag, alt efter hvordan solen stod, hvordan lyset faldt, og om det var dårligt vejr, om det var godt vejr, så det jo forskelligt ud. Og de dage, hvor det var godt vejr, og nu får I lov at se det, ikke? Det er simpelthen direkte udsigten fra mit køkkenvindue, da jeg boede i Spanien. Og det er taget nøjagtigt samme sted fra. I kan godt se, at det er to ret forskellige omstændigheder, det her bjerg befinder sig i på to forskellige dage, ikke? Altså herover, yes, lad os komme afsted, bjergbestigning, picnic, vi tager solhatten på, solbrillerne er godt med solcreme. Altså jeg har faktisk stået op på toppen af det bjerg, det vil jeg godt lige sige til jer. Jeg har faktisk været derop. Ja. Så kommer de der præster, som skal bygge mig op, og som virkelig skal være dem, der hjælper os præster til at vokse i vores kald, og siger, det er ikke stejlt. Okay, jeg tager jer med derned. Ja, godt så. Men derover tror jeg, man kigger ud af vinduet der og tænker, åh, i dag har jeg lyst til at tage på bjergbestigning. Ej, vel? Faktisk så tænker man jo nok, at det kunne være sådan lidt farligt at begive sig ud på bjergbestigning i det der vejr. Men ikke desto mindre, så er det jo det samme bjerg. Bjerget, det ændrer sig jo ikke, om det er solskin eller om det er sådan der. Jeg er klar over, det er måske lidt mere udfordrende at klatre på den ene dag end den anden. Men så må man jo tage sig sine forholdsregler. Så på samme måde som vejret ændrede mit syn eller kontra, på samme måde så kan vores omstændigheder altså ændre vores syn på de der mentale bjerge, som vi er i gang med at klatre på i vores liv. Og på en dårlig dag har vi måske ikke rigtig lyst eller energi, og på en god dag så tænker vi, det her det er bare nemt. Men det handler jo om, at vi skal passe på, når de der omstændigheder kommer og begynder at viske os i øret og sige, du kan ikke, du er ikke god nok, du har ikke det, der skal til. At vi så nogle gange også forstår lige at kigge igennem de her omstændigheder, og så hive de her ord frem. At selvom jeg måske ender med at stå op på det bjerg, og det lige pludselig ser sådan der ud, jamen så er han med mig. Så hjælper han mig. Så går han med mig. Fordi uanset hvor meget vores tro vil, så vil der altså komme tidspunkter, og det er så her, jeg beklager lidt over for dem, der er blevet døbt, men der vil altså komme perioder, hvor man tænker, min tro, den vil bare overhovedet ikke noget som helst lige nu. Men der har vi været alle sammen. Helle var også lidt inde på det, da hun snakkede om det her i begyndelsen med lovsang, det der med, at man føler, at man er ved at falde ned i et hul, som man lige skal hives op af. Altså, jeg kan også godt være med i den der klub, vi laver her efter gudstjenesten, hvis det er, fordi jeg har også prøvet at være der. Fordi et af de bjerge, jeg har skulle bestige i mit liv, det var faktisk i forbindelse med, at vi flyttede derned til Spanien. Omstændigheden for, at min familie og jeg flyttede derned, det var, jeg tror, jeg måske har delt det tidligere også, men hvis I ikke har været her før, det var, at min mand havde nogle udfordringer med helbredet, og vi kunne få noget lægehjælp dernede, som vi ikke helt kunne få på samme måde i Danmark, og så var klimaet godt for ham. På det her tidspunkt, der er mine to piger, de er 9 og 11 år, vi bor i Skanderborg. Vi har en drøm af et liv. Vi bor i et parcelhuskvarter for enden af en lukket vej. Børnefamilier, kan I mærke det? Cykelstil lige til skolen, ned til svømmehallen, ned til fodboldbanerne, går på den lokale skole, alle veninderne bor lige omkring, og det er bare at hoppe op på cyklen, og så står du enten op med de andre og spiller fodbold, eller du er nede og besøge bedste veninden, eller du er nede og klappe ponyen nede på den lille gård, eller what's not to like? Det var bare totalt dejligt, ikke? Så flytter vi til Spanien, og så er det lige pludselig, at den her virkelighed, den bliver lidt en anden, fordi de skulle gå på en engelsk skole. Vi turde simpelthen ikke at kaste dem ud i det spanske. Vi tænkte, engelsk, der kunne de i det mindste sige, my name is. Okay? Og så, men jeg tror faktisk ikke helt, vi havde gjort os begreb om, hvor svært det ville blive. For det første så endte de på en skole med, ja, der var mange forskellige nationaliteter, så de skulle snakke engelsk. Forestil dig, hvordan det er at have matematik på engelsk, når man kan sige, my name is. Det er den ene ting. Den anden ting var så, at det var jo sådan en skole, hvor der kom børn mange steder fra, så der var ikke nogen, man lige cyklede over og sagde hej til. Der var heller ingen børn på vores vej, og det var i det hele taget alt for farligt at cykle i den der spanske trafik. Og så var skolen bare i det, altså, jeg siger det bare, det var kæft, trit og retning. Det var sådan, at skolelederen nogle morgener, når man kom, de havde skoleuniform. Så stod hun og målte, om nederdelen var lang nok.
Og lige til at tænke på starten med, så tænkte jeg, åh, hvad er det, jeg har gjort? Men jeg tænkte, vi bliver bare nødt til at gå med det her nu. Men tro mig, det var hårdt. Det var skole til klokken 4 eller 5 om eftermiddagen, og så var der lektier, når man kom hjem. Og så var man bare færdig. Så orkede man simpelthen ikke mere. Og det første år, altså jeg tror, jeg kæmpede lige så meget med mig selv, som børnene kæmpede, fordi jeg tænkte bare, hvor er jeg en dårlig mor, at jeg lader mine børn gå igennem det her. Men på den anden side, altså om at snakke om at kravle bjerge, de var jo vitterligt i gang med at bestige et bjerg her. Men jeg vidste jo så også godt, at det var ikke et bjerg, jeg skulle bestige for dem. Jeg kunne ikke kravle foran og rydde alle de der ting af vejen, for jeg var ikke med hen i skolen. Det var en kamp, de selv måtte kæmpe, og det var helt vildt hårdt at se på som mor. Det gjorde faktisk rigtig, rigtig ondt at se på, hvordan de kæmpede og havde svært ved at falde til. Mens pigerne så var i skole, så vi havde aftalt, at jeg tog orlov det her år, vi var dernede det første år, og så fandt vi heldigvis en rigtig dejlig kirke. Og der begyndte jeg at tage ned og være med som frivillig. Jeg gjorde rent, jeg stillede stole op til gudstjeneste. Det var sådan en kirke, hvor der skulle stilles op hver søndag, så alle stolene skulle hentes frem. Og så havde om onsdagen, der havde vi sådan en café, sådan lidt noget outreach, hvor vi rakte ud, og kirken lå nemlig på sådan en gade, hvor der virkelig kom mange turister og mange mennesker i det hele taget. Så vi tilbød kaffe, og den kvindelige præst, hun lavede de mest fantastiske scones, som vi serverede, man kunne komme og få. Og så, jeg stod der bag caféen, og så på skift tog vi os tid til at sætte os med de mennesker, der kom forbi og gerne ville have en kop kaffe. Og så en dag, så kommer jeg, og så kommer der en svensk kvinde, og så tænker jeg, det er for mig, vi kan snakke Danmark, så Sverige, Skandinavien og alt det der. Og vi sætter os til at snakke, og det viser sig, at hun faktisk er troende allerede. Og vi snakker, og det er ikke fordi, hun får ret meget at vide om mig. Men vi snakker sådan lidt frem og tilbage, og så lige så kigger hun bare på mig, og så siger hun, Ellen, jeg tror faktisk, jeg har et ord til dig fra Gud. Og der kan, altså allerede der kan der være nogle alarmklokker, der larmer lidt hos mig nogle gange, fordi der er mange, der godt kan have ord til mig. Og så tænker jeg, men jeg tænker, nej, det, jeg lytter. Og så siger hun, ja, jeg fornemmer, at jeg skal sige til dig fra Gud, at lige nu står du her og tager dig af Guds børn, så han skal nok tage dig af dine børn, der hvor de er. Og jeg blev næsten helt rørt ved at fortælle om det, fordi på det tidspunkt kæmpede jeg virkelig ved, at jeg synes, jeg var en dårlig mor. Men det, der skete lige der, det var jo, det gik op for mig, at de var ikke alene. Det der, det var Gud, der havde sendt mig en svensk kvinde, og igennem hende sagde til mig, jeg hjælper dig. Jeg er her. Jeg går med dig. Jeg er med dine børn. Den her svenske kvinde, hun anede ikke, at det hun gjorde lige der, det var, at hun flyttede mig fra det billede, over i det billede. Så husk nu det der med, at jeg er klar over, at vi skal ikke, det er ikke fordi, vi skal gå og give ord til højre og venstre hele tiden, men hvis I føler, at I bliver lagt noget på hjerte, del det med mennesker, for det kan få en vældig betydning. Så er det selvfølgelig modtageren, der selv må finde ud af med sig selv, hvordan det skal tages imod. Men nogle gange, så kan vi være med til at gøre en kæmpe forskel med vores ord. Og det skete for mig lige der. På en café eller på ved et hvidt plastikbord. Jeg kan huske det stadigvæk, nogle rigtig ringe hvide plastikstole. Men en god kop kaffe og en stærk svensk kvinde. Det var en kæmpe opmuntring. I dag har min familie og jeg fortsat blevet ved med at bestige bjerge. Altså jeg vil godt lige have lov at sige, at det er faktisk en af mine piger, der står deroppe, og det er mig, der tager billedet. Der har vi altså bestiget det der bjerg, og vi bliver ved med at bestige bjerge. Og der er stadigvæk ting, vi kæmper med. Fra den gang, for der er ting, vi bærer med os, og som der stadigvæk skal arbejdes med. Og det er ikke bare, fordi det hele det blev lyserødt den dag, fra den ene dag til den anden. Der har så været nye bjerge, vi skal ud og kravle på, og det tror jeg også, I kender fra jeres liv. Men vi har lært noget om at bestige bjerge. Vi har lært noget om, hvad det kræver. Og vi har lært, at når man så står deroppe, wow, det føles godt. Sikke en udsigt. Og nogle gange så ligger der, som jeg sagde før, noget rigtig spændende nede på den anden side af bjerget, man helt vil gerne også måske vil have fingrene i. Et nyt projekt, et lille nyt bjerg, der også skal bestiges, men hvad så? Jeg har jo lige kravlet det her, så kan jeg også godt det næste. Det er det der med, at vi får noget styrke, vi får noget udholdenhed, når vi faktisk går, giver slip på frygten og de dårlige undskyldninger, og giver igen med Guds ord, når tvivlen melder sig. Så hver gang jeg nu står og kæmper med et bjerg. Altså jeg synes faktisk, jeg har været på et her for ganske nyligt.
Og så er det jo hele tiden, jeg skal huske mig selv på. Vær ikke bange. Jeg hjælper dig. Jeg er med dig. Så det håber jeg, I vil tage med her fra i dag. Skal vi lige bede en bøn? Kære far, jamen tak, at selvom vi alle sammen har et brændende ønske om at bære rundt på den tro, der vil noget, så tak, at når vi nogle gange står i situationer, hvor det føles som om, den overhovedet ikke vil noget som helst, og så er du der også. Tak, at vi kan vende os til dit ord. Tak, at vi kan bruge dit ord til at rejse os, til at klatre videre, far, til at få styrke og til at opbygge den udholdenhed, som du ønsker, vi skal gå med. Tak, far, at du giver os hver især det, vi har brug for her i dag, til at fortsætte at vandre med den tro, der vil noget. Og for de mennesker, der måtte sidde lige nu, og som det blev delt før, bare se bilerne køre forbi, og ikke vide, hvilken bil de skal hoppe ind i, men at du må åbne øjnene for, hvor det er, de skal gå fra. Så tak, at vi ikke skal være modløsne, men vi skal vandre med din kraft i Jesu navn. Amen.